YouTube. Da. Hej der, YouTube. Ja, hej YouTube. Jeg skal lige råbe en lille. Men hej YouTube, og velkommen til. Jeg så, du skal kigge op. Men YouTube, som I nok kan se på skærmen. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Men det der om bag er noget flot kunst, jeg lige har lavet. Det er okay, synes jeg. Kan lige se det. Det var ikke det. Så går vi bare tilbage. Men i hvert fald, mig og min lille søster skal lave et eller andet web art. Okay. Så lav noget kunst. Jo, Esther, hvad vil du have på? Nyttet hund. Hunde vand. Cute. Er det der cute? Kjøl, sådan der. Åh, hvor kjøl. Jeg gør noget kjøl. Så. Ej, det er jo lige den. Må du have den? Nej, det er jo lige den. Den der. Du skal være lige. Hvorfor er det webcam så tydeligt? Det var ikke det. Det var for tydeligt. Nu er det her ikke. Nu er det her. Okay. Se til, når du finder ikke. Hvor er det? Der. Den der. Vil du have den her? Nu får du den. Gå ind og se billedet. Tak. Sådan der. Loading image. Sådan der. Okay, nu har vi billedet. Vil du have mere på det? Vil du have et andet billede? Okay. Vil du ikke også have noget tekst? Ikke noget. Sådan. Efter. Du kan få sofa eller alt muligt og have det. Ja, vi ser. Okay. Hovedtelefoner. Nej. Den her. Nej, det er ikke den godt. Jo, prøv at se. Nej, det er ikke smart. Nej, det vil jeg ikke åbne det nu. Ej, det er sødt nok, det skal den have. Helt tydeligt. Sådan der. Nej, det skal også passe ind. Gør det også. Sådan der. Så, det synes du er altid flot. Okay. Noget andet. Okay. Net. Det der. Nej. Kron. Der. Den der. Ja. Yay. I guess. Ja, så nu kan vi se der. Yay. Jeg håber det. Okay. Og som I nok kan se, er den stol der om bag. Vi sad ikke på den, fordi så ville man ikke kunne se Esther. Selvom man nok ville blive indikeret. Men nej. Okay, Esther. Blomster. Kærlighed. Hej på hjertet. Er du sikker? Nej, de er røde hjerter, røde hjerter. Godt, fordi ja. Regnbuehjerter står for bøsse tegn. Eller homoseksuelle tegn, ikke? Og rigtig lidt den er ikke. Ja, sådan. Det er fint. Nu vil vi se, om det bliver flottere. Ja, helt ja. Okay. Sådan der, det er fint. Okay, and again. And the love again. Hvad med det der? Det er også flot. Nej, det er et dogt. Kærlighed. Ja. Yeah. Jeg gik ikke så hurtigt, helt der. Blomsterne. Det der blomster. Skal det så sidde i en sov? Ja. Sådan der. Vi vil jo. Ja, det er noget. Er den ikke bare sov? Jo, hun er faktisk. Det er kommentaren, hvis du synes, at den er færdig. Ja.
Jeg vil sige, at den hele, så bare... Ja, det var med den lille. Okay, nu vil jeg vælge til en tattoo til. Nej, det vil jeg. Det skal jeg sådan en fugl. Det skal jeg sådan en mærkelig fugl. Nej, det er ikke nogen tattoo, det er en stor lille vand. Mindre. Ja, sådan der. Det er fint. Nej. Okay, hvad vil du så have? Vil du have bukser? Nej. Jo, vil jeg have bukser. Okay, så skriv over ved siden af den. Nå, hvad for en slags tekst? Sådan der. Hvad skal du stå? Kæmpe. Nej. Jo, jeg skal okay. Bælle. Nej, vi skal. Nu kan du lige nå vinde. Jamen, se hus. Ja, vi gør det. Okay, måske ikke lige lade den en anden farve sort. Nej. Hvor står teksten overhovedet? Den er der ikke. Den eksisterer ikke. Okay, bra. Nu kom den. Yay! En helt anden farve. Pink. Nej, kan det ikke være pink? Det er flot. Det er smukt. Og så der hvor det er hvidt, kan det ikke være pink? Det er smukt. Det skal det være. Eller... Du kan finde sådan pink. Nej, ikke så langt nu. Ja. Eller sådan noget. Jeg vil kun have det, der jeg sagde før. Det her? Nej. Det her? Ja! Okay. Endelig. Det var meget. Nej, det var mega tydeligt. Nej! Det er rigtigt. Nej. Sådan der. Nej. Er du sikker? Ja. Overlig. Nu lige, nej, ikke den. Ja, det er vildt flot. Det er da vildt flot. Nej. Jo, prøv at sige, så kommer der skin. Nej, det får for sig. Nej, det er for mærkeligt. Den lille en lille. Ja, så er det den. Nej. Jo, den lille, hvis den er mindre tydelig. Har mindre tydelig. Okay, overhovedet ikke. Ja, det er fint. Er du sikker? Nej, det skal bare fjerne. Flænge? Det er smart. Nej, det er for sjovt. Det er det for sjovt. Det er for sjovt. Nej, der var en flotting. Er det mere? Er det her du med? Noget lyskort? Nej. Det er helt godt. Der kommer hjerter. Det. Det er bare måske. Det er godt. Det er så vigtigt. Så det er vigtigt flot. Nej, det gør jeg ikke. Så. Det synes jeg er flot, ikke? Ja, det så jeg stikker igen. Men du skal have snart stik. Men to? Nej. Jo, lad mig se. Ej, jo, sommerfuglen. Så den sidder på dens næse? Ja, god idé. Lidt mindre. Nej, der er mere tydelig. Mindre. Jeg får snart på, synes jeg. Mindre. Mindre. Sådan der. Nej, lidt større. Nej! Lille nu værd! Sådan der. Ja! Har du fået sådan en gift for at passe den?
har den lidt større. Hvad vil du så? Det er den samme ting. Kawaii. Kawaii. Hvad så på mig? Det er lidt ned. Det kan jeg ikke. Kør op. Lidt længere ned. Lidt længere ned. Nej, ikke sådan. Stop. Skal den ikke lige vente den anden vej? Nej. Stop. Så kan den lidt længere ned. Sådan der. Kan jeg det også? Ja. Sådan der. Det er det ikke? Jo, det er det så. Okay. Så det, jeg synes, var flot. Blomsten og sommerfuglen skal altså være køligere. Jeg kan ikke se, hvordan jeg skal se på den. Sagde jeg det før. Fatte du ikke? Brik. Ah, hvad sagde du? Ah, hvad? Adjustment. Og det betyder? Det der, der står der, det betyder justering. Ja. Okay, vil du have det der flottere? Hvad gør du? Der sker ingenting. Okay. Vil du have noget til ovenpå? Nej, jeg tror. Er du så glad nu? Nej. Jo, altså nu er det færdigt, okay? Det er fint. Ja, det er jeg. Godt. Hej, hej. Vi. Farvel. Du må have det som I vil have, det dårlige eller godt, jeg vil ikke lade bare have det sådan. Dårligt eller godt? Ja, så synes du, skal vi dab til en auto. Så er den anden vej. Jeg kan ikke finde noget at dab. Og så igen. Jeg ser grim mod mig, dab. Det er lige meget, så kom. Ud af. Og den anden vej. Er den anden vej? Jeg tror, vi kan have så. Oh, farvel! Vi skal lige lave den sidste.